værdi giver salgsprocessen os? Den giver os HOST, altså planlægning, overblik, struktur og transparent. Og hvordan anvender vi så værktøjerne ud fra det i vores dagligdag eller over for vores kunder? Det gør vi igennem under planlægning og lave en strategi for kunden, eller en kundeplan. Det gør, at det giver os nogle kundemøder, og det åbner døre ude hos vores kunder. Det gør, at vi gør os nogle tanker, inden vi tager ud til kunderne, lærer vores kunder at kende, danner nogle planer ud fra det, og nogle aktiviteter. Og det giver næsten sig selv. Det skaber et overblik. Det gør, at vi har dokumentationen på plads, internt og for vores chefer og højere op i systemet. S. Struktur. Det gør, at vi har en styring, og vi kan planlægge ud fra det. Det gør, at vi har en klar opdeling, en rollefordeling i, hvem der har ansvaret. Det kan være salg, vores produktion eller kundelinjen. Det gør, at vi finder ud af, hvem har kompetencerne og lægger opgaverne de rigtige steder. Det gør, at vi for eksempel får en dialog omkring låste sager, som har stået stille lidt længe. Transparent. Det gør, at vi for eksempel ved en omorganisering eller et konsulentskift generelt giver os et meget bedre overblik ved, at vi har tingene i systemet. Det gør, at vi kan følge aftersales tiltag. Det gør, at vi har en balance i porteføljen. Vi kan danne os et overblik over, hvordan det ser ud i forskellige faser. Og så ikke mindst, så giver det os jo også et konkurrenceelement internt og rundt i hele organisationen.